Sprite Super 420 er en ægte rejsevogn. Med dens aerodynamiske form og dens kraftige sandwich-konstruktion er det en rigtig rejsekammerat. Det er en vogn til dem, som vil have masser af plads, store badeforhold med separat bruserum og en stor opholdsstue med mulighed for at lave både enkeltseng og en rigtig stor dobbeltseng. På 17 sekunder laver man en kæmpe stor dobbeltseng på ca. 2x2 meter. Køkkenafdelingen er tilpasset en god arbejdshøjde, og der er naturligvis varmt vand fra varmvandsbeholderen på 5 liter, som varmer vandet op til ca. 60 grader. Der er god kraftig låsetøj til skufferne, så de ikke går op under kørslen, og den aflange køkkenvask har en god form til at skylle f.eks. en stegepande. Gaskomfuret med glasafdækning er med 3 plus, og der er god plads til gryderne. Prøv lige at bemærke de mange stikkontakter. Der er 2 i gulvhøjde ved sædegruppen, der er 2 bag ved fjernsynet sammen med 12 volt stik. Der er 2 under vaskekummen ude på toilettet, og der er flere rundt omkring i vognen. Det er bare super. Der er masser af overskab i vognen, og de er udstyret med nogle dejlige gedigne låsefunktioner. Man kan naturligvis åbne alle vinduer, som er udstyret med myggenet, og skulle det blive for koldt, så kan man starte sin ultraheat. Det er en form for elradiator. Det unikke ved vognen er også den store toiletafdeling. Her er der bare masser af plads. Der er et dejligt stort klædeskab. Og på den anden side er der en stor brusenisse. Selve toilettet kan drejes. Og man skyller ud manuelt, så det også kan bruges, når der ikke er strøm på vognen. Også en rigtig smart detalje er det ekstra bord, som man finder ude på toilettet i et skab. Det er nemt at slå op, og det er også nemt at stille op inde i vognen. Og her kan du så mageligt se 6 mennesker og se at hygge sig. Bagefter kan du bruge det ude i forteltet, hvis du vil. I døren der er der et insektnet i fuld højde. Og når man skal fylde vand på vognen, så foregår det via en pumpe, som man aktiverer inde på kontrolpanelet, som er lige over døren. Det er smart. Udenfor er der også tilslutning til TVIT 12 volt og 230 volt. Og noget rigtig smart, det er, at man er fri for at ligge og rode rundt på alle 4, for at få de forreste støtteben ned. Skulle uheldet være ude, er der som standard et reservehjul med. I en vogn som denne har du en lasteevne på 355 kg. Der er en stor vandtank. Der er gasvarmeovn. Gaskasselåget er med støddæmper, og der er meget, meget mere. Det er en rigtig rejsevogn.